oplever så tit virksomheder, der er sådan lidt, eller personer, at jeg snakker med, der siger, at jeg har jo ikke rigtig noget at bidrage med. Altså, du ved, ikke? og der gælder det om at finde sin indre journalist frem. Øh, frem, og, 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 en sådan, ja, journalist gen, så vi jo alle sammen har et eller andet omfang. Og så på jagt efter de gode historier. Fordi det, du sidder med, og den viden, du måske arbejder med, den er så banal, at du tænker, at det er jo, det ved alle jo. Men det gør alle ikke. Der sidder masser, der ikke arbejder med det, og de vil måske tænke, gud, når gud, er ja, spændende, interessant. De bliver inspireret, de, de opfatter dig som en og din virksomhed, som nogen, der har styr på de her ting, og som de derfor måske vil have i tankerne den dag, de har, har brug for dig. Og så er der også de skæve ting. Altså, øhm, en ting er faglighed. Det er jo selvfølgelig det, jeg synes, der ofte sådan bør være i, i, fokus. Men nogle gange nogle historier om noget lidt skævt. Jeg er jo soloselvstændig. Det er jo bare mig, I godt ved PR, min lille biks. Men her for et par uger siden havde jeg besøg af to praktikanter fra, fra folkeskolen. Den ene var min søn. <laughs> og jeg var bare meget begejstret over, at de ville i praktik i en virksomhed, der arbejder med GDPR og, og relationer. Det var jo så i virkeligheden, fordi de ikke kunne komme ind i militæret, som de gerne ville. Og tænkte, at altså, alternativet var, at de skulle sidde i skolen og lave en kedelig opgave. De tænkte, at det kunne umuligt være kedeligt at være i praktik hos mig. Og tænkte, hvad skal, hvad skal jeg stille lidt op med dem? Men så fik jeg idéen til, at sammen med dem lave en video en lille dokumentarserie om, om de oplevelser, de havde, de ting, de var ude til. For det, viser, det var en anden måde at vise på, hvad jeg laver. Typisk så vil folk stille sig op og lave sådan en, nu er jeg på vejen for at holde oplæg herinde, se mig. Ved at få den drejet lidt rundt, og have lige pludselig nogle, nogle, nogle unge gutter med, øh, som jeg synes, det var røvkedeligt der arbejde ved GDPR, og påtager mig også rollen som den, virkelig øh, øh, selvglade CEO-agtige type, der synes, at de, altså jeg mistolker mig fuldstændig og, og, tænker, at de synes, det er fantastisk, det, det, jeg går og laver. Det gør de selvfølgelig ikke, men lave noget spil der. Nogle lidt anderledes historier. Muligheden for at lave noget kreativ formidling, i stedet for det bare at stille sig op og sige, vi har fået en ny kunde, det vi er vi super glade for. Det er ikke fordi, det er forkert. Det giver bare ikke så meget opmærksomhed, som hvis man på en eller anden måde kunne få den drejet lidt. For eksempel, hvordan fik du den nye kunde. Jeg tror, det var Christian Kok. Jeg tror, det var ham, der på et tidspunkt lavede et opslag, hvor jeg så, at han stod i, med et advokatfirma i baggrunden. Og så stod der noget om, jeg har lige, jeg har lige været inde med en ny kunde, og så videre. jeg tænkte, okay, det lyder sådan pænt kedeligt ud, for jeg, altså, nå, er det interessant? Det var det så, fordi det næste, han skrev, det var, hvordan han har fået kunden. Og det var, at han har fået en ny hjemmeside. Dem, der har lavet hjemmesiden, de har insisteret på, at han skulle være fokus på noget SEO. Og den her kunde, han har fået nu, de var kommet via hans nye hjemmeside. De har simpelthen altså, lavet en, sø, søgt og fundet ham den vej igennem. Se, det var værdiskabende. For det gav jo meget noget til gud. Nå ja, jeg skal også have lavet en ny hjemmeside på et tidspunkt, der skal jeg lige have fokus på det. Så det hele tiden med, hvordan får du serveret retten? Lidt ligesom når du har børn, og hvis de skal have grøntsager osv. Jamen hvis du bare kommer med de der gennemkogte gulerødder, mand, så gider de jo ikke. Men kan du på en eller anden måde få det til at glide ned? Og det er jo det der trækket, synes jeg. Det der, jeg synes, det bliver rigtig sjovt. Og at man har modet også til at ture nogle ting af træder op på scenen, risikerer, at der bliver buet, eller folk bare går, eller der er ikke nogen reaktion. Øhm, men, men jo mere der er noget mod, og du, du tør have noget kant, så er min erfaring, det er, at, at der er en større chance for, at du, du kommer igennem. Vi, vi kan hurtigt få det her sociale medier til at lyde lidt mystisk, og nu, husk, nu, nu træder du ind her, og så, det, det, det er jo ikke anderledes end, end den virkelige verden. Der er forskel på, om jeg går på arbejde, hvis jeg har, nu, ja, hvis jeg nu ser, så jeg havde et arbejde, som jeg har haft tidligere, hvor man møder ind til nogle kollegaer, i forhold til, når man, man kommer hjem, i forhold til, når man er til møde i, i grunderforeningen, eller hvad ved er. Altså, der er jo forskellige, forår vi, vi, vi er i, eller forskellige steder vi går hen, og, og vi ændrer os jo nok lidt uh, i forhold til, altså vi hylder blandt det ulve, vi, vi er blandt, og det gælder helt klart også uh, LinkedIn. Jeg vil så sige, at kunsten er jo også, og det gælder uanset, hvad for et socialt medie du er på, det er jo også at, at få et publikum, og kende sit publikum, levere noget indhold, som de, de responderer på, og, og måske også, at, at det tiltrækker flere. Det, det synes jeg er enormt vigtigt, det at have den her føling samtidig med at det heller ikke skal stikke af for det er jo ikke bare et spørgsmål om at please et publikum man skal også samtidig sige, hvad ved med det her for nogle gange kan man godt måske få det indtryk af nogen de laver noget indhold alene for at få opmærksomheden men er det så knyttet til der hvor man gerne vil have folk hen i den sidste ende, ikke? og der tror jeg, det er vigtigt at tænke på, at når vi skal købe et produkt eller en service, så er det høj grad personen vi går efter er det en vi har tillid til, er det en vi føler en vis kemi med er det en vi kan relatere til på en eller anden måde Jeg mener, der er undersøgelser, der viser, at hvis man har en, en øh, dygtig håndværker, virkelig dygtig håndværker, øh, men hvor vedkommende er måske ikke så sympatisk, og så den sympatiske håndværker, der ikke er så dygtig, så er der en tilbøjelighed til at vælge den sympatiske håndværker. Jeg, jeg, har, ikke, jeg, ved ikke, jeg har ikke nogen kilde på det, og jeg ved ikke, om det er en and eller hvad. Jeg tror, der er noget om det. Jeg har i hvert fald selv stået i nogle situationer nogle gange, hvor jeg har efterfølgende kunne se, at jeg nok skulle have gået mere efter fagligheden, frem for, at der en god kemi også. Ikke? Relation er bare vigtig. Altså, øhm, det, at vi, vi, har tillid til en person, og vi, vi fornemmer, at den, den, måde at kommunikere på, øh, tone of voice osv., at det, det, passer godt til det, man nu skal bruge det til, hvis det er noget undervisning, for eksempel til det publikum, eller og så videre. Og der har jeg jo taget nogle, nogle chancer, altså jeg har lavet, lavet en video. Behandlingshjemmet i forhold til GDPR, altså det er jo sådan noget, folk kan falde død om, bare med 10 -året. Men hvor jeg så vælger at formidle det via altså Barbie-dukker, og en bamse, der hedder Sam, tykke Sam, ikke? Og gør ting lidt gakket også. Så hvis man ligesom også kan finde deres niveau, altså du ved, ligesom komme i kontakt med dem der, hvor de er. Nemlig sige, nå, nu er jeg kommet på kursus her, det er det der keder GDPR. Så slemt er det noget. Lad os lige kigge på, hvorfor er det egentlig, vi har det her? Så begynder man at snakke om lidt menneskerettigheder og ting og så her. Og, og, der kan man jo sige, at i den forbindelse, der kan, har jeg nu snakker vi med det værdiskabende i forhold til LinkedIn. Det, jeg har gjort, og mange andre gør, det er at bruge LinkedIn som et, et vindue hvor du øh, serverer, øh, ligesom i supermarkedet, du får de der frikadeller, når du går ind. Så nogle gange, så står der en demotrice, og får du gratis frikadeller. Og det er jo det, du gør på typisk på LinkedIn. Det er ikke, fordi det er forkert at stå og sige, juhu, vi har fået en ny kunde. Men hvis du på en eller anden måde kan formidle noget, give et stykke viden, så folk er faktisk er blevet klogere, eller er begyndt at reflektere over noget, så er du kommet et skridt videre, fordi du er mere interessant, og du har, du har bidraget med noget, og så skulle folk jo gerne tænke, hm, jeg vil gerne købe nogle flere